Hej alle vores milliarder fans. I dag skal vi vise jer, hvordan man røver en bank. For at røve en bank skal man bruge 3 ting. Et gevær, en smørkniv og noget Pepsi Max. Når du så har fået alle genstandene, er det vigtigt også at have den rigtige beklædning. Først skal du bruge en hoodie. Den kan være hvad end farve du vil have. Næste gang skal du have en halsedisse. Den kan også være hvad end farve du vil have. Når man først går ind i banken, skal man holde lav profil og bare lade som om man skal hæve nogle penge. Hej, velkommen til din lokale bank. Er der noget, jeg kan hjælpe dig med? Når man bliver spurgt om dette, er det vigtigt stadig at holde lav profil. Put pengene i tasken! Nej, for skulle du ikke nogen penge. Og det sidste, I skal gøre, er at løbe væk, hvor stridserne kommer. Stop i lovens navn! Og bagefter bankrøveriet kan man nyde det med en god Pepsi Max. Og hvis I undrer jer over, hvad smørkniven var til, var det bare til at smøre jer en god frokost.